Jeg hedder Niels Aage Arve, og gården hedder Krandestrup. Det er en familiegård, hvor jeg er 4. generation, og nu er min søn kommet med i det, Christian, som så er 5. generation. Vi har hovedsageligt grise, 1350 søer, og føder halvdelen af grisene op selv, ca. 22.000, og sælger resten til nogle naboer. Vi driver 500 hektar selv, og så har vi 200 hektar yderligere et stykke vej herfra, som er forpagtet ud. De har jo hovedsageligt foderafgrøder til grisene, vinterbyg, vårbyg og hvede, men har også vinterraps og normalt også rejgræs. Vi har bare ikke rejgræs i år, fordi det var ikke godt nok. Det overlevede ikke sidste år. Vi har eksperimenteret med pløjefri dyrkning i 25 år og har ikke været fuldstændig på pløjefri, men har hele tiden haft en plov og i det mindste pløjet frøgræsmarkerne, og vi ville gerne have hvede efter frøgræs. Men de senere år har vi også pløjet nogle marker, hvor vi havde problemer med græsukrudt, primært væselhale og italiensk rejgræs. Mikkel Møller, og så arbejder jeg ved Djursland Landboforening, og til daglig så er jeg egentlig forsøgsmedarbejder eller planteavlsassistent. Registreringsnettet er et landsdækkende samling af punkter i forskellige afgrøder, hvor man prøver at observere udviklingen af sygdomme, blandt andet også skadedyr, og hvor man uge for uge følger udviklingen med henblik på at kunne bruge data til at videreformidle til landmænd, om der er behov for at sprøjte eller ikke sprøjte. Hos os er det mig, der registrerer i registreringsnettet, og så bruger mine kollegaer egentlig konklusionerne fra SEGESAGS, hvor mine registreringer går ind og bliver analyseret og sendt ud til mine kollegaer eller landbrugskonsulenter, hvor de så prøver at analysere på, om der er behov for at skulle observationer, der er lavet i marken, og så om der er behov for at sprøjte. Det kan tilfældigvis være et år, hvor der er lavet en observation, eller over en længere periode lavet en observation om, at der ikke er udvikling i sygdommen, og så er der ikke behov for at købe ud og sprøjte, selvom det muligvis står i sprøjteplanen. Og så kan man droppe den, fordi det giver ikke noget ekstra udbytte. Det er mere tab på bundlinjen. Ja, det synes jeg. Vi får et avlerbrev fra vores planteavlskontor på Landboforeningen, og vi har besøg af vores planteavlskonsulent, som er den samme, vi har haft i mange år, så han kender vores marker rigtig godt. Og ham har vi besøg af hver 3. uge her i april, maj og en gang i juni måned også. Så vi kommer rundt, og så laver vi en plan, når han er her, og så tilretter vi den måske lidt undervejs, hvis vi finder nogle ting, som vi ikke lige har været opmærksom på, da han var på besøg. Ja. Og så er vi jo selv i marken løbende jo også og holder øje med, hvad der foregår, og hvad der har virket af vores behandlinger og sådan noget.